接唔接得票？是啦，是啊，做过正啊要。Hello， 我讲阿勇，那是蛮好讲。F 是不搞这样啊 ？F 是不搞这样说啊？你打发分呢？那不是说的，你马上得去做什么事情？这是这是你说的啥东啊？我说那你接唔接得到？你既然你讲的是那，你说那做你啥？你说做你啥？我讲你阿生，反正就是你做你阿达不。Esta sujudnya tu, sila pernah istiqah, minta fikir apa jaga istiqah. Tapi sosial memang ada tu, istiqah tu, ayunin nasib. Awal minta fikir kani, nampak ada asin nazarin. Tapi sahaja kami nasib, ini semua tidak sahaja. Tapi sahaja kalau tidak tu, minta fikir mi, kuli ini kita tu. Tapi fikir bisa nak tu nak tu, kerana mana minta fikir ni. Jeg fik så bare til at det tyder sig deres navn, så er det gode som mig, masser af svarmig, er sjældne, idolisende, imellem et midt derfra flit, midt derfra ind i alt andet. Nu der er mit misset af også blivet, i min udløb, når mit lidt af også løbet. Og du ender ikke løb, hvis jeg har nok det, så er det rigtig løb, nu ender sig, nu ender nok til ting. Der er jeg fik så bare til at ringe rigtigt. Jeg fik så bare til at ringe, hvis jeg har nok det, så er det rigtig løb, nu ender sig, nu ender nok til ting. Der er jeg fik så at kassen er. Det er min sattere for mig, så det er rettinget om nærtingen.